Det er nat, du ligger i sengen, slitten, klar til at sove, men det er den følelsen igen, en stram mage, en tyngde i buken, som ikke giver se, gasser, som presser mod indsiden akkurat når alt du vil er at lukke øjnene og hvile, og et spørgsmål, du ikke stiller højt, men som er der likevel. Når var sidste gang, du gik på toilettet og virkelig følte, at det var tomt? Ikke delvis, fuldstændig. Vidste du, at 7 af 10 nordmænd over 55 år lader se hver eneste nat med giftige afføringer samlet i tyktarmen, uden at vide det, ikke fordi de spiser fejl, ikke fordi de drikker for lite vand, men på grund af en biologisk natlig mekanisme, som sagte slutter at fungere efter 55 år, og som ingen har taget sig tid til at forklare dem. Du har prøvet fibertilskud, du har prøvet afføringsmidler, du har prøvet probiotika, du har drukket mere vand, og problemet kommer tilbage altid, fordi ingen har forklaret dig, hvad som faktisk sker i tyktarmen om natten, og hvordan du aktiverer det rigtigt. Det findes en drik, 2 ingredienser, 3 minutter at lage, som aktiverer akkurat denne mekanismen, mens du sover, som smører væggene i tyktarmen, som stimulerer den natlige peristaltikken, som løser ophærdede afføringer og gør det muligt med en fuldstændig og naturlig evakuering om morgenen, uden afføringsmidler, uden rebound-effekt, uden kramper. Jeg er Dr. Henrik Solberg, og i denne videoen viser jeg dig nøjagtigt, hvad denne drikken er, hvordan du lager den med præcision, og hvorfor tidspunktet du drikker, den forandrer absolut alt. Bliv til slutten. Fordi til slutten viser jeg dig den største fejl, næsten alle gør med naturlige midler for tyktarmen. En fejl, som gør et kraftfuldt middel til et glas varmt aromatiseret vand. Og du gør sandsynligvis denne fejlen akkurat uden at vide det. Før vi fortsætter, vil jeg sige noget til dig med den klarheden, du fortjener at høre. Kronisk forstoppelse og ophobning af afføringer i tyktarmen er ikke en skæbne. Det er ikke bare alderen. Det er ikke din fejl. Og det er absolut ikke noget, du må acceptere som en permanent del af livet dit efter 5-10 år. I årtier har det medicinske standardsvaret på dette problemet været et af 3 ting. Spis mere fiber, drik mere vand, tag et afføringsmiddel om nødvendigt. 3 svar, som i de fleste tilfælde er delvise, utilstrækkelige eller endda værre, skaber en afhængighed, da tyktarmen ikke længere kan fungere uden kunstig stimulering. Det, som næsten aldrig sker i den samtalen, er en forklaring på, hvad som faktisk sker i tyktarmen om natten, hvilke biologiske mekanismer, som burde aktiveres under søvnen, hvorfor de ikke længere aktiveres rigtigt efter 5-5 år, og hvordan du starter dem igen på en naturlig og varig måde. Drikken, jeg viser dig i dag, maskerer ikke symptomet, den aktiverer mekanismen, og forskellen mellem disse 2 tingene er forskellen mellem en midlertidig løsning og en virkelig transformation. Jeg er Dr. Henrik Solberg. Jeg vil fortælle dig om en patient. Jeg kalder ham hr. Andersen, 67 år, pensioneret ingeniør fra Bern. Hr. Andersen kom til mig efter 2 år med det, han beskrev som en mage, som aldrig er skikkelig tom. Han gik på toilettet nogle gange anden hver dag, nogle gange tredje hver, men kendte aldrig den fuldstændige tomhedsfølelsen. Om kvelden var magen hans systematisk opblåst og stram. Han sov dårligt. Vågnede trøt til trods for 7-8 timer søvn. Han havde prøvet Metamucil i 3 måneder. Probiotika fra apoteket. Magnesiumtilskud. Og 2 kortvarige kurer med receptbelagte afføringsmidler, som lægen hans havde foreskrevet. Hver gang midlertidig forbedring i nogle dage, det retter tilbage til akkurat samme punkt. Da jeg evaluerede ham, fandt jeg ingen alvorlig patologi, ingen inflammatorisk tarmsygdom, ingen irritabel tarm af alvorlig grad. Det jeg fandt var et mønster, jeg ser konstant hos patienter i hans alder, en nedgang i natlig transit, kombineret med utilstrækkelig smøring af tarmvæggene og reduceret galleproduktion, som ikke længere stimulerede peristaltikken tilstrækkeligt. Jeg bad ham gøre 1 ting anderledes hver kveld. En drik, 2 ingredienser, 3 minutter. 2 uger senere ringte han mig. Han sagde, Dr. Solberg, for første gang på 2 år vågnede jeg i morges med en flat mage. Jeg havde glemt, hvordan det føltes. Før vi fortsætter, abonner på kanalen og giv denne videoen en tommel op. Hver uge publicerer vi information som dette. Altid gratis. Og like igen en kommentar med denne sætning. Jeg lager denne drikken i kveld. Tyktarmen min fortjener denne natten. Slik
ved jeg, at du er her. For at forstå, hvorfor denne drikken fungerer, da alt andet bare har fungeret halvvejs, må du forstå, hvad som faktisk sker i tyktarmen din om natten. Tyktarmen er ikke bare et passivt rør. Det er et levende, aktivt organ med præcise biologiske cyklusser. Og den vigtigste cyklussen sker netop i søvntimerne. Mellem klokken 22 og 2 om natten går det enteriske nervesystemet, netværket af 100 millioner neuroner, som styrer fordøjelsessystemet uafhængig af hjernen, ind i sin rensefase. Dette kaldes det migrerende motoriske komplekset. Kraftige peristaltiske bølger fejrer indholdet i tyktarmen mod udgangen, eliminerer rester, renser væggene, forbereder grunden for næste dag. I et sundt og ungt fordøjelsessystem er disse bølgene kraftige og regelmæssige. Om morgenen er transitens naturlig, fuldstændig og uanstrengt. Men efter 55 år sker 3 ting samtidig. Produktionen af galle, væsken, produceret af leveren som smører og stimulerer peristaltikken, aftager gradvis. Væggene i tyktarmen mister noget af sin elasticitet og naturlige smøring. Og det enteriske nervesystemet bliver mindre responsivt på signalerne, som udløser de natlige sammentrækningerne. Resultatet er et svækket natlig migrerende motorisk kompleks. Rensebølgerne er svagere, sjældnere, mindre fuldstændige. Afføringer forbliver længere i tyktarmen, tørker ud, hærder, samler sig. Og noget andet sker med disse hærdede afføringerne, de fermenterer. Bakterierne i tyktarmen fortsætter at bryde ned det organiske materiale, som ikke evakueres. Denne fermenteringsprocessen producerer gasser, hydrogen, metan, karbondioxid, som samler sig i tarmen og skaber den opblåstheden og trykket, du kender om kvelden og natten. Gassene er ikke det primære problemet, de er symptomet. Det primære problemet er den ufuldstændige evakueringen, som lader fermenteringssubstratet blive igen i tyktarmen time efter time. Drikken, jeg viser dig, aktiverer det migrerende motoriske komplekset fra indsiden, giver det drivstoffet, det trænger for, og gør jobben, den er skabt for at gøre. De 3 stille fiendene til tyktarmen din efter 55 år. Den første fienden er mangel på smøring af tarmvæggene. Slimhinden i tyktarmen er dækket af et lag med slim, som gør, at afføringer kan glide og bevæge sig mod udgangen. Med alderen og med et kosthold, som mangler kvalitetsfedt, bliver dette slimlaget tyndere. Afføringer bevæger sig langsommere, gnider mod væggene, tørker ud i denne friktionsprocessen og samler sig i hærdede lag på væggene i sigmoideum og rectum. Disse hærdede lagene fjernes ikke af fiber. Fiber øger volumet af afføringer, men løser ikke op lag, som allerede sitter fast på væggene. De fjernes ikke af vand alene. Og de fjernes ikke af osmotiske afføringsmidler, som tvinger evakuering af det centrale indholdet uden at berøre de parietale aflejringerne. Den andre fienden er reduceret natlig galleproduktion. Galle produceres af leveren og lagres i galleblæren. Hvert måltid udløser en frigøring af galle i tyndtarmen. Galle emulgerer fedt, men stimulerer også direkte peristaltikken i tyktarmen. Under natten, fastende, aftager denne gallestimuleringen. I et sundt system kompenserer det migrerende motoriske komplekset. Men efter 55 år, med en mindre reaktiv galleblære og ofte reduceret galleproduktion, er den natlige peristaltiske stimulering utilstrækkelig. Den tredje fienden er gasophobing fra ufuldstændig fermentering. Når afføringer forbliver for længe i tyktarmen, øger bakteriel fermentering dramatisk. Mere organisk materiale tilgængelig over længere tid betyder mere gas produceret. Hydrogen og metan akkumuleres i tarmslyngene, skaber tryk, opblåsthed og den ubehagelige stramheden, du kender om kvelden. Disse gassene kan ikke luftes ud effektivt, fordi kilden, den ufuldstændige evakueringen, fortsætter at producere dem nat efter nat. 3 fiender, alle stille, alle progressive, og alle aktivt til stede hver nat, mens du sover. Før jeg viser dig drikken, må du forstå, hvorfor alt du har prøvet til nu bare har fungeret halvvejs. Fordi når du forstår problemet med de 3 mekanismerne, ser du umiddelbart, hvorfor denne drikken er anderledes end alt, du har brugt før. Fibertilskud, enten det er psyllium, linfrø eller kommercielle fiberprodukter, har alle den samme grundlæggende svagheden. De øger volumet af afføringer, noget som kan hjælpe ved træg transit. Men ved parietal ophobing,
de hærdede lagene på tarmvæggene, kan fiber forværre situationen ved at overlægge til volumen til et indhold, som allerede ikke bevæger sig. Afføringsmidler skaber det, som fagligt kaldes rebound-forstoppelse. Efter gentaget brug reducerer tyktarmen sin egen naturlige peristaltik. Den lærer at vente på den kunstige stimuleringen. Resultatet er, at forstoppelsen gradvis forværres uden afføringsmidler. Det, som var et problem, bliver afhængighed. Probiotika balancerer mikrobiomet, noget som er udmærket for fordøjelseshelsen på lang sigt. Men de virker ikke på smøringen af tarmvæggene, stimulerer ikke galleproduktionen og reaktiverer ikke det natlige migrerende motoriske komplekset. De er komplementære, ikke tilstrækkelige alene. Vand, uanset hvor vigtigt det er, når ikke de dybt indskudte lagene på tarmvæggene. Og at drikke mye vand om kvælden producerer for det meste mere natlig urinering, ikke nødvendigvis bedre transit. De 2 ingredienserne i drikken, jeg skal vise dig, virker anderledes. De virker på væggene, på gallestimuleringen, på den aktive smøringen af den natlige transitkanalen, på alle 3 mekanismerne samtidig. Og du har sandsynligvis begge disse ingredienserne på køkkenet akkurat nu. Den natlige drikken, som renser tyktarmen under søvnen, er kombinationen af ekstra virgin olivenolie, kaldpresset, og ferskpresset citronsaft. Ikke vanlig raffineret olivenolie. Ekstra virgin olivenolie, kaldpresset, ufiltreret om muligt, med surhedsgrad under 0,8%, som bevarer alle sine aktive polyfenoler og enumættede fedtsyrer intakt. Og ikke citronsaft på flaske. Saften fra en fersk citron, presset i øjeblikket, som bevarer vitamin C, flavonoider og frem for alt citronsyre i sin biologisk aktive form. 2 ingredienser, brugt sammen til ret tid i de rigtige proportionerne. Denne kombination har eksisteret i middelhavsbaseret folkemedicin i århundreder. Det vi nu har er videnskaben, som forklarer nøjagtigt, hvorfor den fungerer. Den første ingrediensen, ekstra virgin olivenolie, virker gennem 3 præcise mekanismer på tyktarmen. Den første mekanismen er aktiv smøring af tarmvæggene. De enumættede fedtsyrene i olivenolie, hovedsageligt oliesyre, danner et lipidlag på slimhinden i tyktarmen. Dette lag smører væggene, reducerer adhæsionen af hærdede afføringer og letter bevægelsen mod udgangen. Det er direkte mekanisk smøring, forskellig fra den, som produceres af vanlige olieholdige afføringsmidler, fordi oliesyre også har en biologisk virkning på epitelcellene i tyktarmen. Den andre mekanismen er stimulering af galleproduktionen. Olivenolie er et af de kraftigste naturlige stimulanterne for sammentrækning af galleblæren. Indtaget om kvælden udløser den en frigøring af galle i 12-fingertarmen. Og denne gallen, som bevæger sig gennem fordøjelseskanalen om natten, stimulerer direkte de peristaltiske sammentrækninger i tyktarmen. Den aktiverer det natlige migrerende motoriske komplekset på en naturlig og progressiv måde. Studier publiceret i Journal of Hepatology har dokumenteret, at ekstra virgin olivenolie øger tømmingen af galleblæren betydeligt mere end andre matfedt, med en maksimal kollagoneffekt mellem 2 og 4 timer efter indtag. Nøjagtigt vinduet til det natlige migrerende motoriske komplekset. Den tredje mekanismen er virkningen af polyfenoler på det natlige tarmmikrobiomet. Oleocanthal og oleuropen, de specifikke polyfenolene i ekstra virgin olivenolie, har dokumenteret præbiotisk virkning. De fremmer væksten af butyrat-producerende bakterier i tyktarmen, og butyrat er det vigtigste drivstoffet for kolonocytter, cellerne som klæder indsiden af tyktarmen. Godt ernærede kolonocytter producerer mere beskyttende slim og trækker sig mere effektivt sammen. Og her er nøglekoblingen for gasproblematikken. Butyrat-producerende bakterier konkurrerer direkte med de metanproducerende arkene, mikroorganismerne, som producerer den gassen, som giver opblåsthed og natlig tryk. Mere butyratproducenter betyder færre metanproducenter. Færre metanproducenter betyder mindre gas. Olivoliens polyfenoler angriber gasproblemet ved roten af mikrobiomet, ikke bare ved at fjerne gassene, som allerede er der. Den andre ingrediensen, ferskpresset citronsaft, virker gennem 4 komplementære mekanismer, som potentierer virkningen af olivenoliet. Den første mekanismen er direkte leverstimulering. Citronsyren i citron stimulerer galleproduktionen i leveren.
på en anden og komplementær måde end olivenolien, som stimulerer tømmingen af galdeblæren. Olivenolien tømmer galdeblæren. Citronen stimulerer leveren til at producere mere fersk galde for at fylde den igen. De to sammen skaber en kontinuerlig og kraftig natlig galdeflyt. Den andre mekanismen er progressiv alkalisering af tarmmiljøet. Selvom citron er surt i munden, producerer metabolismen i kroppen alkaliske forbindelser, citratene. Et lidt mere alkalisk miljø i tyktarmen fremmer aktiviteten til genværende fordøjelsesenzymer og reducerer adhæsionen af sure afføringer på væggene. Dette er citronens paradoks. Surt udenfra, alkaliserende indenfra. Den tredje mekanismen er virkningen af flavonoider på det enteriske nervesystemet. Flavonoiderne i citron, hovedsageligt hesperidin og naringenin, har dokumenteret virkning på neuronerne i det myenteriske plexus, nervenetværk, et som kontrollerer muskelsammentrækningerne i tyktarmen. Disse flavonoiderne øger følsomheden til dette netværket for sammentrækningssignaler, noget som gør det natlige migrerende motoriske komplekset mere responsivt og kraftigere. Den fjerde mekanismen er leverens afgiftning om natten. Leveren udfører sin største del af afgiftningsarbejdet mellem midnat og 3 om morgenen. Citron indeholder forbindelser, limonen og deglucarate, som støtter leverens fase 2 afgiftningsvejer. En lever, som afgifter mere effektivt om natten, producerer galde af bedre kvalitet, noget som direkte forbedrer den peristaltiske stimulering af tyktarmen. 2 ingredienser, 7 kombinerede mekanismer, alle aktive i søvntimerne, alle rettet mod nøjagtigt de 3 stille finerne til tyktarmen efter 55 år. Det natlige protokollet. Eksakt, enkelt, anvendbart fra i kveld. Pres saften af en halv fersk citron. Omtrent 20 ml. Aldrig citronsaft på flaske. Pasteurisering ødelægger hesperiden og inaktiverer citronsyre i sin biologisk aktive form. Citronen må presses fersk i øjeblikket. Tilsæt en spiseske ekstra virgin olivenolie kaldpresset, 15 ml. Tjek på etiketten, at den angiver kaldpresset og en surhedsgrad under 0,8%. Vanlig raffineret olivenolie har mistet sine aktive polyfenoler under raffineringsprocessen. Bland de to i et lille glas. Olien og citronsaften blander sig ikke perfekt. Det er normalt. Rør med en liten ske i 10 sekunder og drik umiddelbart på én gang. Ikke for tynd med vand. Vand reducerer koncentrationen af aktive forbindelser i tyktarmen og reducerer den collagoeffekten af olivenoliet. Drikken tages ren, citronsaft og olivenolie. Ingenting andet. Tidspunktet er 30 til 45 minutter før læggetid. Ikke 2 timer før. Ikke akkurat i det øjeblikket, du skal sove. Dette vinduet lader olivenoliet nå galdeblæren og udløse sammentrækning på nøjagtigt det tidspunktet, det natlige migrerende motoriske komplekset aktiveres mellem kl. 22 og midnat for de fleste. Efter at have drukket drikken, gå sagte i 10 minutter. Ikke intens træning, bare en rolig tur rundt i huset eller på balkongen. Denne milegangen stimulerer peristaltikken mekanisk og hjælper drikken at bevæge sig mod tyktarmen, mens de aktive forbindelserne begynder at virke. Den første ugen, en spiseske olie og saften af en halv citron. Observer tolerancen. Nogle mennesker mærker en liten øgning i gasser de første dagene. Et tegn på, at mikrobiomet reorganiserer sig, og at galde begynder at cirkulere mere aktivt. Det er midlertidigt, forsvinder vanligvis i løbet af 3-5 dage. Den andre ugen, hvis tolerancen er god, kan du øge til 1,5 spiseske olie. Juice af hel citron. Det er den optimale terapeutiske dosen. Fra 3. uge, det fuldstændige protokollet. De fleste patienter rapporterer en betydelig forbedring af morgentransitten mellem 10. og 15. dag. En mere fuldstændig transit, en mindre opblåst mage ved opvågning, en lethedsoplevelse om morgenen, som mange ikke har kendt på mange år. Ikke spis noget efter at have drukket. Tom mage maksimerer absorptionen af polyfenoler og sikrer, at olivenoliet når galdeblæren uden konkurrence fra andre matvarer. Middagen må være færdig mindst 2 timer før drikken. Drik, rolig, gange, søvn i den rækkefølgen. En vigtig mærknad specifikt for gasproblemet. I løbet af de første 5-7 dage af protokollet kan nogen opleve en midlertidig øgning af gasser,
paradoksalt nok mere end vanligt. Dette er ikke et negativt tegn. Det er mikrobiomet, som reorganiserer C. Butyratproducerende bakterier begynder at konkurrere med og erstatte metanproducerende arkeer. Denne midlertidige økningen forsvinder. Det, som kommer efter, er det stabile resultatet. Dramatisk reduktion af natlige gasser, eftersom det metanproducerende mikrobiomet krymper. Herr Andersen fulgte protokollet i 6 uger med nøje disciplin. Hver kvæld, 30 minutter før sengetid, drikken. De rolige 10 minutterne etterpå. Slutten af første uge, 2 morgener af 7 med fuldstændig transit ved opvågning. For ham var det allerede en revolution. Slutten af tredje uge, 5 morgener af 7. Flat mage om morgenen blev den nye normalen. I løbet af 4. uge kom det, han ikke havde forventet. Nættene blev roligere. Den opblåstheden, som havde plaget ham i timevis efter middagen, havde næsten forsvundet. Han sov dybere. Ikke fordi søvnen hans havde ændret sig, men fordi magen hans ikke længere holdt ham vågen med tryk og ubehag. Slutten af 6. uge, han ringte mig for at fortælle, at han havde sluttet med fibertilskuddene, han havde taget i 2 år, at magen hans var flat hver morgen, at han ikke længere frygtede, at kvælden ville bringe den stramheden tilbage. Han sagde, Dr. Solberg, jeg brugte 2 år på at lede efter løsningen på apoteket. Løsningen var på køkkenet mit hele tiden. Jeg trængte bare nogen, som forklarede mig, hvordan jeg skulle bruge den. Læg ikke en kommentar med denne sætning. Jeg lager denne drikken i kvæld. Tyktarmen min fortjener denne natten. De 5 fejlene, som ødelægger fordelene med protokollet. Den første, bruge vanlig raffineret olivenolie. Den vanligste og mest kostbare fejlen i form af tabte resultater. Raffineret olivenolie har mistet sine polyfenoler, oleocanthal, oleuropen, under raffineringsprocessen. Den smører mekanisk, men har ikke den dokumenterede collagoe-effekten eller virkningen på mikrobiomet. Extra virgin, kaldpresset, surhedsgrad under 0,8%. Dette er de 3 ikke forhandlingsbare kriterierne. Den andre, bruge citronsaft på flaske. Pasteurisering ødelægger aktive flavonoider og ændrer strukturen til citronsyre. Citronen må presses fersk i tilberedningsøjeblikket. Det er 30 ekstra sekunder, som gør hele den biologiske forskellen. Den tredje, fortyne drikken med vand eller urtete. Koncentrationen af aktive forbindelser i tyktarmen er direkte knyttet til koncentrationen af drikken. Fortyning deler den collagoge-effekten og reducerer paritalsmøring. Drikken tages ren og på én gang. Den fjerde, spise efter at have drukket. Selv en liten matbit efter drikken udløser et fordøjelsessvar, som afleder olivenoljet fra galleblæren mod matfordøjelsen. Tyktarmen modtager da bare en brøkdel af det tiltænkte stimuluset. Middag færdig 2 timer før, drik, rolig gange, søvn. I den rækkefølgen, den 5. giv op efter 5 dage, fordi resultaterne ikke er dramatiske endnu. Genopbygning af det beskyttende slimlægget i tyktarmen, reaktivering af det natlige migrerende motoriske komplekset og normalisering af galleproduktionen er progressive biologiske processer. De første mærkbare ændringerne dukker op mellem 8. og 15. dag. Den, som giver op efter 5 dage, giver op nøjagtigt før mekanismen begynder at fungere fuldt ud. Jeg vil afslutte denne videoen med noget, jeg aldrig har gjort på et legekontor. Jeg vil skrive et brev. Ikke til dig, til tyktarmen din, kære tyktarm. Vi har taget dig for givet i årtier. Vi har bedt dig håndtere alt. Hvert kostholdsoverskud, hver utilstrækkelig nat med rensing, hvert år med for lite smøring og for lite gallestimulusering, uden at spørge dig, hvordan du havde det, uden at tjekke om det migrerende motoriske komplekset dit fik det trængte for at gøre jobben sin, uden at forstå, at de natlige rensebølgene dine blev svagere og svagere, fordi vi aldrig gav dem det rette drivstoffet, og du gjorde dit bedste. Hver nat prøvede du at feje, rense, forberede morgendagen med de utilstrækkelige ressourcerne, vi gav dig. Uden gallen, som skulle stimulere dig. Uden smøringen, som ville have ladt afføringene glide let. Uden de polyfenolene, som ville have holdt de gasskabende bakterierne i chak. Det var ikke din fejl. Det var vor uvidenhed. Fra i kvæld ændres noget. 30 minutter før øjnene lukkes, vil det stå et lille glas klart. En spiseske kaldpresset extra virgin olivenolie. Saften fra en fersk presset citron. 2 enkle ingredienser.
3 minutter å lage, og 10 minutter rolig gange etterpå, for at hjælpe dem at finde vejen til dig. Mens vi sover, vil du endelig kunne gøre det, du er skabt for at gøre. Rensebølgerne vil have drivstoffet, de har ventet på. Væggene vil have smøringen, de fortjener. Og om morgenen, for første gang på længe kanskje, vil opvågningen være anderledes. Flat mage. Lethed. Følelsen af, at noget virkelig er tomt. Det er ikke et mirakel. Det er biologi, som endelig fungerer, som den skal. Til i kveld. Hvis den videoen gav dig noget værdifuldt, del den med nogen, du kender, som starter hver morgen med den stramme, opblåste magen. Med nogen, som har accepteret kronisk forstoppelse og natlige gasser som en permanent tilstand. Med nogen, som fortjener at vide, at det findes noget enkelt og reelt, de kan gøre fra i kveld. Abonner på kanalen, hvis du ikke allerede har gjort det. Og i næste video, de 5 matvarerne, som næsten alle nordmænd over 55 år spiser hver dag, overbevist om, at de er trygge for fordøjelsen, og som faktisk lammer den natlige peristaltikken og gør det umuligt for tyktarmen at gøre rensearbejdet sit under søvnen. Uventede matvarer. Nogen regnet som sunde. En video, som vil forandre, hvad du lægger på tallerkenen din om kvelden. Ikke gå glip af den. Tag vare på dig selv. Og tag vare på tyktarmen din. På gjensyn.